Hej, det er Niels Ulrik med bemærkninger til de af jer, der har sendt tekster ind, egne tekster forslag til tekster, som hver enkelt kan arbejde med på kursus. Jeg nåede jo ikke rigtig at komme til det punkt på kursus dag 1 i mandags, så jeg vil her prøve at råde bod på det forsømte med nogle bemærkninger på video, hvor vi kigger på teksterne, og hvor jeg kommer med nogle input til, hvordan man kunne gribe en forkortelse, en lær at skrive kort i de tekster, hvordan vi kunne gribe det an. Og vi starter med Søren. Artikler, faglige artikler til det grafiske blad Aftryk, og du er startet i job, har en kæmpe lang erfaring i den grafiske branche, og er nu teknisk redaktør på Aftryk og andre blade, hvor du skriver artikler af teknisk karakter. Og her har vi et eksempel. Heroppe har vi hovedet, altså hele siden, og her har vi så teksten på siden samlet op. Og jeg synes, at det er professionelt arbejde, og på mange måder uproblematisk. Men I kunne høre med mit blik på det at skrive kort eller langt, og med mit, synes jeg, det blik, vi får på brugernes behov for at få præcis og information på en effektiv måde, jamen så kan man begynde at stille nogle spørgsmål. Og det er jo bare den første side af flere. Der er to sider og en faktaboks. Faktaboksen, det er den har vi herovre. Det, som slår mig med det samme, det er jo fuldstændig klassisk og professionelt magasinformat og magasintekst, artikeltekst til magasin. Og alligevel forekommer det mig, at der er en form af murtekst, hvad der nok ikke kan overraske nogen. Jeg mener, at det er murtekst, men spørgsmålet er, hvordan vi kan arbejde med det. Jeg synes, du er god til at bruge mellemoverskrifter. Det, som kommer ind i billedet, det er... Jeg vil sige, det er spørgsmål at gå ind og spørgsmål at kigge på, er der, jeg har ikke gået tekst igennem med tættekam for at se, om der er overflødige ord og sætninger. Og det kunne du godt selv kigge på. Vi så nogle eksempler på kursus dag 1 med overflødige ord og omit needless words, som Strunk White siger, de to amerikanske guruer inden for at skrive. Og der kunne man godt gå teksten igennem og se, er der deciderede ordsætninger, som er overflødige. Man kan også gå ind på den anden model, det er den med primær og sekundær information. Er der tilfælde af sekundær og måske unødvendig information? Så det var ligesom, det var hovedrengøringen eller pruning, altså beskæring. Det var modellen med primær og sekundær information, hvor noget måske kunne flyttes over i faktaboks. Og så vil jeg sige, så er den med opdeling, som måske ikke er så relevant her. Men vi har jo altså en lang artikel. Nu har jeg fået det PDF, så jeg har ikke rigtig mulighed for at gå ind og opmåle længden. Men du kan jo selv gå ind, Søren, og prøv lige at tage teksten og måle den op i antal enheder. Hvor lang er den egentlig? Mit bud er umiddelbart 3-4.000, nok 4.000 enheder, vil jeg tro, den er. Meget hurtigt bedømt, og jeg kan ikke rigtig måle den, når den ligger i PDF. Hvis jeg får min Word, kan jeg måle det mere sikkert. Men det kunne godt være, at der kunne laves en hovedhistorie og en sidehistorie. Vi fjerner intet information, men vi går ind og bruger opdelingsmodellen med hovedhistorie, sidehistorie. Så der er tre modeller, du kan arbejde med. Det er altså pruning, altså det med beskær. Er der overflødige ordsætninger? Den anden, er der primær og sekundær information? Hvor er noget sekundær information, måske kan skilles ud i faktaboks, sådan så hovedartiklen bliver kortere. Og det tredje værktøj, det er opdeling. Er der en hovedhistorie og en mulig sidehistorie, som kunne laves? Jeg har lige sprunget faktaboksen over, og den kommer her. Den er en murtekst, uanset hvordan man ender og vender og drejer det. Det er simpelthen en murtekst. Og der vil jeg anbefale, at du
Det er jo en intro. Der er ingen, der læser det her. Der er ingen, der læser det her. Undskyld, jeg siger det så meget. Men jeg tror, hvis vi lavede en brugertest, en iTrack-test eller en anden almindelig brugertest, vi vil se, at de fleste vil springe det her over. Og så er spørgsmålet, om det skal være der, eller det kunne skrives kortere. Så der kunne du arbejde med, kan jeg sige det her i kortere, med færre ord? Kan jeg sige det i punkter? Så jeg vil sige, der er 3-4 metoder til at gribe de her artikler ind. Den næste historie, undskyld, jeg har glemt, der er jo 3 sider i den her historie. Der er der er 2 sider, men der er yderligere en faktaboks. Og det er den faktaboks, vi ser her om Gallus. Ja, og det er også en murtekst. Og der vil jeg, når vi taler om faktaboksen, så vil jeg stærkt anbefale, at fakta i faktabokset skrives kort, helst skrives i punkter. Det her opleves med som en massiv murtekst, som jeg også vil tro, de færreste vil læse. Absolut de færreste vil læse. Så her, altså det jeg vil sige, det er på den flade hånd at få kortet de her 2 faktabokser, den røde og den grå, ned. Det er på den flade hånd at arbejde med at få afkortet det. Og så er der altså som sagt de 3 modeller. Fjerne overflødige ord og sætninger. Punkt 2. Skelne mellem primær og sekundær information. Eventuelt flytte sekundær information i faktaboks med henblik på afkortning af selve hovedhistorien. Og så den tredje model, det er det med opdeling i primær og sekundær tekst. Altså, undskyld. Opdele i en hovedhistorie og en selvstændig sidehistorie. Godt. Der var en anden historie, og det er jo samme professionelle skrivestil, som går sømløst ind i magasinet, og som ingen vil rynke et bryn over. Altså det er fuldstændig klassisk artikeltekst det her. Og som I sagde, flere sagde på kurset, jamen folk vil gerne sidde en hverdagsaften eller en weekend eftermiddag aften og læse det her, og bladre i det her blad og læse frem og tilbage. Og de læser jo også interaktivt selv. De springer over, de sidder jo ikke og læser det hele. Men målet med at skrive kort, det er at få mere, ikke få 50 eller 40 eller 30% eller 60 eller 70% læsning af artiklen, men få 100% læsning af artiklen. Så vi ikke bare lader brugerne ligesom mellem fingre med, at de læser jo brudstykker af det, men at vi giver dem adgang til at læse brudstykkevis, og at vi på forhånd fjerner eller udlader eller bearbejder det stof, som de har en tendens til at springe over. Det at skrive godt kort, det er at møde brugerne der, hvor de er, og hjælpe dem med læsearbejdet, så det bliver hurtigere og mere effektivt, og også hjælpe dem faktisk til at springe noget over. Jeg vil sige, du kan anlægge de samme 3 betragtninger og de samme 3 modeller, vi hørte om før. Altså, er der oversætninger, der kan fjernes? Kan der skille mellem primær og sekundær information? Kan der laves en selvstændig sidehistorie? Eller 2? 1 eller 2, altså kan den samme historie blive lavet til 3 historier? Den her side er meget massiv. Og det kunne være sjovt at se, og jeg vil gerne gå dybere ind i, altså faktisk læse og arbejde mere grundigt med artiklerne. Her der har vi er det noget med en leder nærmest, en kommentar eller en analyse? Wow, ikke en eneste mellemoverskrift, ikke noget resume. Så man er meget på bar bunden, på flad mark, eller hvad kan man sige, usikker på, hvad handler det helt, hvad handler det egentlig om? Og der vil jeg sige, uanset hvad du gør med teksten, vil jeg anbefale et resume. Altså det er selvfølgelig en anbefaling, hold øret tæt til kunden. Lad en resume, eller en faktaboks med, hvis der nu er 3 gode råd, så supplerer teksten med en faktaboks. Jeg ved godt, det er lidt i modstrid mod en klassisk leder eller kommentar, for det er jo løbende tekst, men du hjælper kunderne, du hjælper læserne ved at bruge nogle af de teknikker, vi taler om. Altså her, resume, faktaboks, eller en sammenfatning. Du kan slutte med i 3 punkter, hvis det nu er 3 punkter, det handler om. Godt. Sten,
der har vi nyhedstekster, og vi taler jo om, du skriver jo i en klassisk, professionelt testet telegramstil med korte sætninger, korte afsnit, korte tekster i det hele taget. Og den lille strid, vi havde, det var et spørgsmål om mellemoverskrifter. Jeg vil jo stærkt anbefale mellemoverskrifter. Jeg mener, jeg kan dokumentere, som vi også var lidt inde på, i, da vi snakkede forskning og læsemønster, at brugerne kigger, læserne, de forholder sig til mellemoverskrifter. De bruger mellemoverskrifter til at navigere stoffet, til at også blive geninteresseret, blive genindført i teksten, der hvor de faktisk er på vej ud. Men det gør jo ikke historien længere, kortere at skrive mellemoverskrifter. Jeg vil sige, at jeg vil anbefale at overveje de formater, vi talte om, specielt 3x3x3 formatet. Og så hver eneste nyhed holde dig stramt til et emne ad gangen. Og hvis der er en selvstændig vinkel, en yderligere vinkel, eller et emne i en nyhedstekst, så lav en selvstændig historie på det. Og der var det jo, vi fandt den her med Kobanes kurder, og den talte vi om, at der har vi jo efter moderne tiders målestok, en meget lang artikel. Det er efter klassisk målestok ikke nogen lang artikel, efter amerikansk målestok en kort artikel, men efter dansk målestok, dansk web og også avis en forholdsvis lang artikel, og der fandt vi ud af, at det handler om Kobane her, bum, her der går den så over i at tale om nogen, der demonstrerer i København i anledning af krigen i Kobane. Og det er jo ligesom et gearskifte, som er uvarslet. Der er heller ikke noget i underoverskriften om det, så det kommer ligesom ud af det blå. Det hører til emnet, men det er ikke varslet, og der er ikke engang en mellemoverskrift til ligesom at varsle. Nu skifter teksten gear. Nu går vi til København. Nu er det ikke Tyrkiets præsident og de kurdiske soldater og bla bla. Det handler om, nu er det København, demonstration i København. Så det er helt klart et helt andet emne. Og der kan man sige, enten er det en note, eller også er det en decideret selvstændig sidehistorie på mindst 1000 tegn, der beskriver det. Godt. Jeg vil sige, at til de her nyhedsartikler, og jeg vil anbefale, den skabelonmodellen. Altså arbejde i 3x3x3 og i Pixie, og nogle gange i artikelformat, og nogle gange i multiformat. Og det vil sige, bruge skabelonerne, de definerede formater og størrelser, længder af afsnit, længder af historie, brug det som model til nyhedsskrivning. Det er jo lige præcis det, Ritzau gør. Og jeg synes faktisk, uden at være for selvgratulerende, så synes jeg, at Ritzaus nyheder følger den fine, stramme stil, men meget konsekvent korte afsnit. Det er jo heller ikke et super lange afsnit her, men der er jo lige en tendens til, at vi går fra 3 til 5, 6, 2, 4, lige vi sniger os lige ind i den sjette linje her. Og det vil vi jo, det er det Guardian aldrig gør, det er det BBC aldrig gør, det er det VG aldrig gør. Og det jeg synes jeg kendetegner en professionalisme, at vi som journalister og skribenter er i stand til at arbejde stramt inden for et format. Det var også det, jeg synes sjovt nok, Roy Peter Clark var inde på. Jeg spurgte ham til sidst, er det enten langt eller kort? Det er begge dele. Men vi skal være i stand til at beherske forskellige formater. Og hvis vi taler stramt nyhedsformat, så hører korte afsnit med til det, efter min bedømmelse. Godt, Camilla. Og nu skifter vi gear igen og over i årsberetningen, koncernregnskab, tekster, ren business tekst til en meget vidende og fokuseret målgruppe, og så boligreportage, altså magasinartikler, hvor vi jo kan kigge lidt tilbage på de bemærkninger, jeg gjorde til Søren, og det grafiske, de grafiske artikler. Bum! Wow! Her har vi altså virkelig massiv tekst, og nu har jeg faktisk læst den her tekst, og man får jo en meget blød og overordnet forståelse af problemstillingerne i det forgangne år. Jeg er sikker på, at du vil komme til at drøfte
en ændret form med din kunde, fordi det her, det er nok den klassiske måde at lave en meget konservativ og troværdig, altså i gåseøjne, den anerkendte måde at lave årsberetning på. Men jeg vil så også sige, det er formentlig det, der gør, at de her årsberetninger bliver brudstykkelæst, bliver læst i meget selektivt, af meget travle mennesker. Der er selvfølgelig nogle få, der vil læse det meget indgående, og nogle vil måske også sidde og lede efter nogle analytikere, vil lede efter nogle meget vigtige tendenser, som måske bliver antydet, nogle politikker, nogle strategiske skift og så videre, forskellige vægtning af markedet og så videre, som ligger i de enkelte sætninger. Altså det er jo, alle ord er ekstremt vigtige her. Og ikke bare, men også på grund af, ikke bare for læsningens skyld, men også for budskabets skyld. Jeg vil jo anbefale her at arbejde med struktureret tekst. Det vil sige, det kan godt være, der skal stå alle de ord. Men du kan også kigge efter, om der er ord, der kan udgå, sætninger, der kan udgå. Men jeg vil have nogle mellemoverskrifter ind. Vurdering af fremtiden. Troen på en fremtid. Hvordan bliver 2014 og 15? Så er der tilbageblik på 2013. Så er der noget med produkterne og at kigge på afdelinger. Altså kunne man ikke lave nogle små mellemoverskrifter, eller i hvert fald et lederord i starten af hvert afsnit, der lige signalerer, hvad handler det om her. Det gør jo ikke teksten kortere, men det gør den meget mere overskuelig, og den opleves kortere. Den kan læses som kortere tekst, fordi forskellige læsere kan springe forskellige afsnit over, fordi de forvarsles om, hvad det handler om. Nu er tallene selvfølgelig sløret. Det er fint. Det er 2013. Men der vil jeg altså anbefale, især når det er tal, faktaboks med tal, skema tabeller, opstilling af tal, så de er sammenlignelige. Og så gerne ledsaget af en forklarende kommentar. Men det er så, det er faktisk også det med faktabokse. Wow. Igen massiv tekst. Jeg synes, det kan være spændende, hvis du kan arbejde med det her. Og der vil jeg sige, det er måske nogenlunde de samme. Altså vi har jo de der 4-5-6 grundværktøjer til at skrive kort. Jeg vil for det første have en solid udvikling i hvad? Ja, det, du har måske fjernet firmanavnet, men få noget mere præcision ind i overskrifter og mellemoverskrifter. Men så vil jeg arbejde med den samme, jeg faktisk nævnte til Søren. Er der ordsætninger, der er overflødige? Altså det er den beskærings-rengøringsmodel tilgang, jeg præsenterede på kursusdaget. Så det er en af metoderne. Er der noget, der simpelthen er overflødigt? Noget, der er floskler, klichéer, nøgle, eller hvad er det, tillægsord, der er irrelevante. Så det er pruning, det er beskæringsmodellen. Så er der primær og sekundær information. Den tror jeg, du kunne benytte dig af. Fordi der er givetvis noget her, der er vigtigere end andet. Så der kunne du ligesom sige, hovedbudskab her i midterfeltet, og så måske en lille tekst ude i siden, med supplerende information, altså en skelnen mellem primær information her i midterfeltet, og så have noget design, hvor der var en lille tekst ud siden, der følger lidt op. Og det kunne man godt køre konsekvent, sådan så du vil have en mulighed for måske at skære det her ned til det halve, og så have noget af det ude siden som sekundær information. Der er selvfølgelig også den med faktaboks, at vi kan sige, at der er nogle tal, der kan trækkes ud, og som så kan medvirke til at afkorte teksten her. Det vil også være en model. Det med opdeling, det er nok ikke så relevant her. Men man kunne godt forestille sig, at nogle af afsnittene kunne blive kortere, hvis man ligesom kunne sige, kunne gå ind og skelne mere tydeligt med solid udvikling inden for hvad. Er der nogle kapitler, er der nogle hovedafsnit i det her, som kunne måske også synliggøres med mellemoverskrifter, så teksten opleves som lettere at læse, lettere at overskue, og dermed hurtigere at læse. Og så bliver den ikke nødvendigvis kortere i sig selv, men læsningen af den bliver hurtigere.
Og det kunne give en fornemmelse, ligesom vi taler om, at lang struktureret tekst faktisk kan godt kan opleves som lettere at håndtere, hvis den er velstruktureret, i form af mellemoverskrifter, i form af overblik, i form af den interaktivitet, der gør, at læseren hele tiden kan forholde sig til, hvad der står, og eventuelt springe noget over. Vi skifter så gear igen til en artikeltekst. Og wow, det er jo også klassisk artikel, magasin, artikel og tekst, ligesom Sørens. Og jeg ser jo endnu mere murtekst her i det, end jeg ser faktisk i Søren. Kæmpe lange afsnit uden afbrydelse. Og det er jo måske nærmest lyrisk litterær tekst. Tæt ved storby, strand og skov ligger en enklave af karakteristiske ejendomme. Det er jo virkelig fortælling. Jeg vil sige, når der er citat, det er måske i Politikken, så er det jo meget, meget oplagt, synes jeg, at der kommer nyt afsnit, så vi får lidt luft ind i det er som om det bevidst skal køre ud i en mur af tekst. Det er jo også klassisk print, men trods alt ved afsnit, eller ved citat, er der trods alt som hovedregel nyt afsnit. Vi talte ikke om den teknik, men nogle gange kan man faktisk afkorte tekst ved at omskrive citater, til løbende tekst, til prosa tekst, som man selv fortæller, som man med egne ord fortæller noget. Nu skal citater jo altid være, at citater er en vigtig del af journalistisk tekst, så det skal ikke helt fjernes, men man kunne godt måske nogle gange begrænse mængden af citater og omskrive citaterne til egen fortælling, og det vil i mange, mange tilfælde medføre mulighed for at forkorte teksten. Her har vi en super god liste med korte punkter. Hold stilen enkel. Det er til at forholde sig til. Og så har vi en anden en her. Et 5 spørgsmål til X. Du kan måske huske, at vi så nogle testimonials, som var for lange. Hvis de her svar kunne kortes ned til det halve, så tror jeg også, det vil hjælpe. Hvad er det bedste ved lejligheden? På en sommerdag slår haven de indendørs rum. Slår haven de indendørs rum, for det bliver ikke bedre end at sidde på havetræet med et glas vin og mærke varmen fra stenene, mens man ser solen gå ned. Ellers synes jeg, at rum har sin særlige charme. Der er dejlig morgenlys og en ro i køkkenet, en ren næsten meditativ stemning i soveværelset. Og stuen har flere dejlige områder. Ja, det er jo alle rummene, der er dejlige, men på hver sin måde. Så det der siges her, det er, at haven er fantastisk som udendørs rum. Det er en lejlighed med have. Og så er der, nu er det jo en meget fortællende stil, men man kunne godt, jeg vil ikke sige telegramstil, men man kunne godt korte det her væsentligt ned, så det bliver nemmere at læse, og nemmere, og så er der en chance for, at flere læser. Nu er det jo rekreativ læsning, så der er måske ikke noget tidspres om at få læst det her på hurtigst mulig tid, men jeg tror, flere vil læse det, hvis teksten her bliver skåret i hvert fald ned med 60, altså ned med en tredjedel, og måske en halvdel. Og du kunne prøve at gøre det, og se, hvordan det virker, fordi det er jo et gæt, om det er jo en formodning, om det virker, om slår det sproget ihjel, hvis det bliver kort, slår det hele stilen ihjel. Super gode spørgsmål. Så det handler om at prøve det. Og hvis du vil sende de her tekster, som jeg tror, de er det ikke PDF'er, hvis jeg har dem som Word, så kan jeg selv prøve at arbejde lidt med dem. Men det vil jeg foreslå, at du arbejder med at prøve at korte de her. Godt, og så øvrigt, altså samme ting, som vi talte med Søren. Pruning, beskæring, hovedrengøring, ud med ord, overflødige oversætninger. Nummer 2, skelne mellem primær og sekundær tekst. Nummer 3, opdeling i flere enheder. Nu har jeg jo ikke set hele teksten, tror jeg da. Det er måske hele teksten. Så vil jeg have en mellemoverskrift her. Der er formentlig en masse billeder også til det her stof, så teksten på siderne formentlig ikke virker overvældende lang. Godt, Charlotte. Og der har vi jo reportageartikler til det interne net for flyvevåbnet, og
Det er jo journalistisk tekst med forholdsvis korte afsnit og meget beskrivende tekst, og og der har jeg faktisk, der har jeg fået i Word, så det kan jeg måle op. 3300 tegn. Og jeg vil benhårdt gå efter to historier om det mobile tårn i stedet for en. Altså bruge dit publikum er jo ikke nogen, der sidder og tykker bøger i massevis. Altså det er min fordom om flyvevåbnets medarbejdere. Det er aktive mennesker, handlekraftige mennesker, som læser, men ikke sidder begravet i læsning i timevis. Forret mig, hvis jeg tager fejl. Jeg vil anbefale at lave to historier, måske tre historier, korte historier, der ligesom tegner en mosaik, hvis det er... Så og med links til, fra den ene til den anden. Jeg vil også have bedre rubrikker, bedre mobiltårn i Karp. Hvad handler det om? Altså, hvad er der sket? Har man bygget et tårn? Ja, man har bygget et tårn. Okay, man bygger et mobiltårn i Karp, som man så kan tage med rundt i verden på opgaver. Og det er det, det handler om. Det kan man ikke forstå af overskriften eller underoverskriften. Så der vil jeg anbefale virkelig, at du gør mere ud af, og der er kun et enkelt billede, at du gør mere ud af overskriften. Det gør jo ikke historien kortere, men det gør den meget nemmere forståelig og meget mere interessant, at man forstår i overskriften og i underoverskriften. 55 tegn i rubrikken, 140 tegn i underoverskriften, og så en egentlig indledning, der lige fra start forklarer, hvad det hele går ud på. Du starter ikke en artikel med en mellemoverskrift, du starter med en indledning, der sætter på plads, hvad det handler om. Altså en nyhedstekst har en indledning, en begyndelse og et forløb, en midte og en afslutning. Og det synes jeg ikke, du helt overholder her, fordi der kommer vi sådan lidt tumlumsk ind i historien, og først hernede forstår jeg, wow, opgaven det var at lave et tårn, der er mobilt, det står så lidt om, men det skal man forstår man først, når man læser ned, og her har vi det mobile tårn, det er det mobile tårn, PMJ, jamen det ved I, hvad det betyder, men, og det ved de er sikkert alle sammen, men pas på med lige, altså, MACC, hvad er det for noget, ikke? Altså, jeg ved, forsvaret til PS 77, jamen, prøv at bruge almindelige menneskeord også. Du kunne lave en hovedhistorie, to selvstændige sidehistorier, og faktisk få mere plads til at fortælle nogle smadre gode historier. Samarbejdsøvelse mellem SCV, og wow, der har vi de her forkortelser igen. Prøv at tale menneskesprog, også selvom de forstår det. Altså, prøv at... der kan være nogle nye medarbejdere, som ikke aner, hvad ACV og JMTO er for noget. Prøv at være meget, meget omhyggelig. Jeg vil anbefale, at du arbejder mere med dine overskrifter. Hvad er der sket her? Det er en øvelse, men hvad skete der på øvelsen? Den er lykkedes, okay. Kunne vi sige noget mere interessant? Når det lykkedes, nå okay, fint. Kunne vi ikke få nogle nuancer frem, så vi... får en mere interessant historie. Og der er det, den her er væsentligt længere end den første, vi så på. Den er på 6.500 tegn. Det svarer til 7 af mine korte 3x3 nyhedshistorier. Af hver 1.500 tegn. Ah, okay. 6 af dem. Nej, undskyld, 4 af dem. 4 gange 1.500. 4 gange 1.560. Så det er cirka 4. Jeg vil anbefale, at du her, udstyret går afsted, stort forarbejde, stress på øvelsen. Jamen, jeg vil anbefale, at du laver bruger opdelingsmodellen, i hvert fald laver tre historier ud af den her lange. Og det, der er fordelen, det er, at du så kan fortælle nogle ting i rubrikkerne. Altså, en fordel ved opdeling, det er dels, at den enkelte historie bliver kortere, og der er simpelthen flere, der vil læse dine historier. Der er mere af dine tekster, der vil blive læst. Alt andet lige. Og det andet er, måske lige så vigtigt, at de hovedbudskaber, der kommer fra artiklerne, de får mere mulighed for at blive vist. Du kan fortælle
flere ting i rubriksprog. Du kan fortælle flere ting på ordentligt niveau, fordi du simpelthen har flere indgang, du har flere overskrifter at præsentere til dit publikum. Og når det er intranet, så vil jeg have nogle links liggende inde i stoffet til de andre historier, så der er helt sin anden fornemmelse af, at nu har jeg læst en historie, den er jeg hurtigt færdig med, den er læst på et minut eller to, bum, så har jeg tid til lige at læse en sidehistorie også. Og det er jeg læser den, der synes, der er mest interessant. Du får mere tilfreds læsere. Billederne er super. Der skal altid billedtekst, uanset hvad vi ser. Billedtekst. Så her der mangler vi billedtekst. Men hvad er deres roller i projektet? Vi skal have en mere udførlig billedtekst. En billedtekst, der fortæller en historie. Og hvem har taget billedet? Det har OS Charlotte Sprange. Det skal så også... På alle billederne står Foto Charlotte Sprange. Foto Charlotte Sprange. Foto Charlotte Sprange. Det hører med til professionel journalistisk arbejde, at alle informationer er fuldt til dørs. Godt, det var de tekster, jeg har fået, og jeg modtager meget gerne tekster fra flere af deltagerne. Så send mig dine tekster, så vi kan drøfte dem. Og som tekster, som du også kan arbejde med i hjemmeopgaven. Jeg kommer her med noget, som jeg nævnte på kurset, men som vi ikke fik set. Og det er eksempler på, hvordan vi har arbejdet med artikeltekst på tidligere kurser. Læg mærke til, at det her har ikke været et kursus om nødvendigvis at skrive kort, men nogle af teknikkerne, vi anvendte på det tidligere kursus, i de her konkrete eksempler, det er faktisk dem, de teknikker, vi arbejder med på det her kursus. Så det vi ser her, det er en artikeltekst, som minder fuldstændig om Sørens artikeltekst og om Camillas artikeltekst. Og det er jo klassisk artikeltekst, og ikke fred være med det, ikke et ondt ord om det, andet end at vi måske kan betragte, gå til det på en lidt anden måde, med henblik på at få flere til at læse. Og det, som vi hæfter mig også ved her, det er lange afsnit, og der er mellemoverskrifter, men de er meget kortfattede. Her har vi faktisk eksempel på, hvordan det ser ud. På mobil, tror jeg. Det er nogenlunde sådan, som det vil se ud på mobil. Det er jo meget massivt. Og så var det vi på det pågældende kursus, så peger jeg på, jeg prøver lige at trække alle mellemoverskrifterne ud, for lige at se, at der var en klar stil i dem. De var på maks. tre ord. Og på den måde er de utrolig konsekvente og konsistente og gode. Men de var også meget lidt informative. Så når man læser artiklen, så får man kun dit stikord, men man får faktisk ikke noget information. A heated business up the chimney. Det er jo meget sjovt, for det handler om energi. Og så har vi heated chimney power, energi. Det er godt sprog, men den pågældende kursusdeltager bliver opmærksom på, at mellemrubrikkerne måske kunne bruges mere aktivt til hele tiden at fortælle, hvad er det egentlig, jeg nu taler om i teksten. På en ikke så implicit eller lidt kryptisk eller lidt krukket måde, men journalistisk krukket, men meget tydeligt. Og i den næste artikel, som den pågældende afleverede, så arbejdes der med systematisk med korte afsnit, med et godt resume, også en overskrift, der er mere tydelig. Og så kommer der med mig, the water risks are mounting. Det er noget med vandforsyningsproblemer i store byer. Copenhagen har almost cut water consumption in half. Jamen, det er jo ikke bare et stikord, det er jo en information. Leaky pipes cause astonishing water losses. Jamen, det er jo også en information, så man kan læse artiklen faktisk på mellemoverskriftsniveau. Og læse over kun mellemoverskrifterne, og så få et udbytte. Money and ecology are major hurdles. There's no distant oasis. Cities are ready and able to change. Det er så det sidste afsluttende budskab. Jeg synes, de her mellemoverskrifter er dramatisk meget bedre end de her stikord, og det synes den pågældende kursusdeltager også. Så kommer der et eksempel på opdelingen, for den, det var tekster, der er skrevet for store danske virksomheder, for deres intranet og interne magasiner. Her har vi Chinese Delegate. Det er faktisk en artikel, der er skrevet og afleveret til en stor virksomhed.
Og det er en lang artikel. Chinese delegation besøger virksomheden i Danmark. Impressed. Og der synes jeg, vi dramatisk for at illustrere det, at når det er en lang artikel, så kan vi kun komme med ét budskab i overskriften. Der kommer kun ét budskab op på topniveau fra artiklen, og det er, at de er impressed. Det er meget bredt. Der er ingen detaljer, der er ingen nuance. Så rubrikken, den bliver meget generel og abstrakt og ikke særlig informativ, fordi den skal sammenfatte så meget information i en lang artikel. Og der har vi jo de gammeldags mellemrubrikker. Bigger than the US, we'll do our part. Altså stikordsagtige mellemrubrikker. Og det var artiklen. Nu tog den pågældende kursusdeltager og gik i gang med den og sagde, jeg prøver at dele den op i flere. Jeg prøver at bruge opdelingsmodellen og lave ikke bare en lang artikel, men faktisk fire korte artikler, som så bliver hurtigere at læse, fordi de er korte, og som hver sender stærke signaler, også for dem, der læser bladet eller internettet igennem lynhurtigt, fordi rubrikkerne fortæller noget. Chinese delegation impressed after Vestas visit. Okay, det er faktisk hovedhistorien, som vi så før Danmark visit. Nu bliver det Vestas, det er Vestas, det handler om. Så Vestas i Danmark visit. Så der kan også komme en underoverbræk, et resume på alle sammen, og der kommer faktisk også en ledelinje, official visit, og der kommer korte afsnit, der kommer mellemoverskrifter, lige efter min bog. Det kan være, du ikke er enig, men så kommer der en anden historie. Det der, det var hovedhistorien. Boks til hovedhistorien. Boks selvstændig sit. Hohart has huge wind power potential. Hohart, det er en provins, en hovedstad i stedet Kina. Så der er lige nogle fakta, nogle talfakta. Det blæser en masse, og de 40% af alle vindressourcer i hele Kina ligger i Hohart, og så videre. Og det er det, de kunne lave af power på den vind der. Så det var sidestående, det var en faktaboks. Så kommer diskussioner om potentialet for Vestas ekspansion. Wow, Chinese officials discuss wind strategies with Ditlev Engel, with CEO af Vestas dengang. Så det er en vigtig sidehistorie. De er ikke bare impressed, de diskuterer vindstrategi. Og det bliver en selvstændig sidehistorie. Artikel 4, altså udover Vestas forventninger i Kina. Det er der så siger en Vestas-mand, der sidder ude i Kina. China could become the world's biggest wind power market. Wow! Der kommer en femte historie. Altså tre selvstændige historier og en faktaboks som sidste år. China's official wow support for Vestas expansion. Så de der med impressed, ja, nu har vi faktisk også en, der siger noget konkret om det, og det er også det. Jamen, vi får korte interview, growth potential, der er leder, factory expansion, facts and figures, official visit. Jeg synes, der kommer en vældig god orden på det. Professionelt og moderne. For det er det, jeg siger, det her det er den gamle, det er den klassiske artikelskrivestil, som måske egner sig til et blad og til folk, som har masser af tid til at sidde i sofaen om aftenen eller i weekenden og læse. Det her, det henvender sig til moderne læsere, som lige suser ind og siger, jamen jeg vil godt læse noget, men det må ikke være for langt. Og her der har jeg nogle facts, her har jeg nogle sidehistorier, hvor jeg vil læse en eller to af dem, måske ikke dem alle sammen, men hvor jeg vil få læst mere af den samlede historie, end jeg ville i den klassiske gamle form, hvor det hele er en lang tekst. Selv de læsere, der ikke læser teksterne, men bare ser overskrifterne, får lidt mere indtryk, lidt mere forståelse, lidt mere viden om, hvad der er sket i forbindelse med det her kinesiske besøg hos Vestas. Så det var et par eksempler fra tidligere kurser til belysning af opdelingsmodellen, og også betydningen af brugen af resuméer og mellemoverskrifter, altså korte elementer, der indgår i også i længere tekster. Håber du fulgte med, var med. Du er meget velkommen til at skrive tilbage, kommentere, kritisere, stille forslag, og selvfølgelig sende flere af dine tekster, som vi kan arbejde med på kursus. Tak for opmærksomheden, og hej.